Thank you for joining tak us fordi I er med endnu en gang, og jeg vil invitere jer til at knæle sammen med mig, hvis det er muligt, sådan så vi kan begynde med bøn. Kære himmelske far, vi takker dig endnu en gang for dit hellige ord, som afslører sandheden for denne tid. Hjælp os til at forstå og fortolke den tid, som vi lever i. Så, kære far, i dag beder vi om visdom fra himlen gennem Helligånden, sådan så at vi kan forstå, hvad det er, vi skal forvente i den nære fremtid. I Jesu navn. Amen. I dag skal vi se på pavens, der lægger pres på at få beskyttelse af klimaet, og hvordan det påvirker globalisering. Lad os lige lave et lille resume af globalisme igen, og hvad for en betydning det har. For det første så vil globalister gerne kontrollere byer. De vil gerne koncentrere mennesker i byerne. Og hvis man læser globalisternes litteratur, så taler det om, hvordan byerne skal blive kontroltårne og mekanismer, som de bruger til at kontrollere masserne. For det andet så er de bekymrede for, at de vil gerne have et fælles sprog. Alle skal kunne forstå et fælles sprog, og det sprog er i dag engelsk. Selvom i fortiden har globaliseringen prøvet på at lave kaldæisk sprog på Babylons tid, Nebukadnesars tid, og hvad end det var for et sprog. Selvfølgelig på Nimrods tid, så var det også kun et sprog, indtil Gud han adskilte sprog. Det tredje område, de bekymrer sig om, er, at de er besatte af at have sikkerhed. Globalister vil have sikkerhed, som betyder kontrol. Det er en mekanisme til at få kontrollen. Men sikkerhed handler om, i hvert fald det bliver promoveret som, at det skal bekæmpe terrorisme eller andre trusler eller aktiviteter. Så de er bekymrede med sikkerhed. Vi har national sikkerhed, vi har, at hver eneste nation skal sikre sig. Alle kameraer, overvågningskameraer, digital og elektronisk sikkerhed og overvågning, overvågningsmetoder, som skal køre på det her. For det fjerde, så bekymrer globalisterne sig omkring klimaændringer, eller i hvert fald at beskytte klimaet. De bruger det at beskytte klimaet til at kunne skubbe globaliseringen fremad, sådan så at de kan skabe et supernationalt system i hele verden på verdensplan. For det femte, så elsker globalister krig, og i fredens navn, så etablerer de kaos og krig. Når vi har globalisering, så har vi endnu mere krig og endnu mere konflikt, og det giver dem selvfølgelig mere mulighed for at kunne udvikle mekanismer til kontrol. For det sjette, så bekymrer globalister sig omkring uddannelse. De ønsker at kontrollere, hvad det er, børn de lærer, sådan så at de kan forme deres sind og hjælpe børnene til at blive ligesom dem. At skabe børnene i deres eget billede, kan man sige. Nummer 7, de ønsker at kontrollere fødevareressourcerne. De ønsker, at hver eneste fødevareressource skal organiserer sig af et ny verdensorden. Og sådan kan de netop også begrænse adgang til mad, når de mener, at det er nødvendigt, og det betjener deres formål. Men det 8. punkt er også, at de ønsker at kontrollere kultur og religiøs tilbedelse. Det kan vi se tydeligt i skriften i Åbenbaringen 13, og selvfølgelig også andre steder. Men lad os nu se på et emne, som vi har ikke set så meget på indtil nu, og det er klimaændringer, eller beskyttelse af klimaet. Det var en af de bekymringer, som globalisterne på Nimrods tid havde. Det var derfor, de byggede tårnet, så de kunne nå helt op til himlen, sådan så at de kunne have videnskabsmænd deroppe, sådan så at de kunne prøve at finde ud af, hvad det var, der skabte vandflod, og hvordan vand blev lavet, og regn blev lavet, sådan så at de kunne undgå en ny flodbølge. Eller, ja. De var bekymrede omkring klimaændringer, sådan, fordi de kunne se, at der havde været ændringer fra før syndfloden og så til efter syndfloden. Men i de sidste dage, så vil klimaændringer også være et stort emne i de sidste tider. Og det er blevet et meget, meget større emne at fokusere på her de sidste tider. Og paven selv har jo også taget det her emne op. Klimaændringer er endnu et
udviklet redskab til at assistere deres mål. Det er pavens mål. Det er et universelt emne, som griber ind i alt. Globalister elsker universelle emner, så vi kan forstå, hvorfor at internationale ledere som Al Gore og andre har taget det her emne op. Præsidenterne i USA, præsidenterne i Kina, præsident i alle de andre nationer har alle sammen taget fat i emnet omkring klimaændringer. Lad os begynde med Åbenbaringen 13, vers 8. Åbenbaringens 13. kapitel og vers 8. Og vi kommer hele tiden tilbage til Åbenbaringen 13 og 17 og 18, fordi de her kapitler er så vigtige at forstå, og sådan så vi kan se, hvad det er, der kommer til at ske i den tid, i de sidste sider af den tid, vi lever i. Åbenbaringen 13, 8 står der, og alle, der bor på jorden, vil tilbede det, enhver, hvis navn ikke fra verden blev grundlagt, står skrevet i livets bog, det slagtede lams bog. Vi har virkelig behov for at vide, at vores navne står skrevet i livets bog, det slagtede lams bog. Og hvis dit navn ikke står, og hvis dit navn står i livets bog, så vil du blive beskyttet af Helligånden til at falde i Satans bedrag her i de sidste dage. Og hvis Gud ser, at det er det bedste for hans sag, så vil han også beskytte dig igennem trængselstiden. Men husk på, at det ultimative mål for Rom og profetien fortæller os, at der vil være global tilbedelse. Alle, der bor på jorden, skal tilbede ham. Og alle kommer til at vandre efter dyret i Åbenbaringen 13:3. Rom sigter efter at være den morale rådgiver for nationerne. Hun vil også gerne tilbedes af de nationers indbyggere, verdens befolkning, så er det så mærkeligt, at Rom prøver at finde en måde at blive dronning for hele verden. Hun søger den ultimative magt over tro og moral, og det tror jeg er utrolig vigtigt at forstå. Alt, som kan give Rom mere magt, vil blive brugt for at kunne gøre det. Moral, kraft, magt er en af de ting. Klimaændringer er sådan et af de emner, og nu bliver det en mere og mere ophedet debat, og det er på tide, at Vatikanet skal komme ind i den her debat. Paven gør det til en del af religionen, kan man sige. En del af det moralske ansvar, vi har i den her verden for at beskytte klimaet. Evangeliske kristne går lige efter det her, går lige med i det her, fordi de er jo med i den økumeniske proces, som er ved at modnes, og nu hvor den er blevet modnet, så kan paven bruge dem til at hjælpe med at promovere sin agenda. Han har kaldte de verdensomspændende religiøse ledere til at tage aktion på omkring klimaændringer. Og det er det, som Pave Francis prøver at gøre. Der er endnu et emne, som ligger bag her ved det her også, og det finder vi i Åbenbaringens kapitel 18 og vers 7. Åbenbaringens kapitel 18, vers 7. Det her vers taler om, hvordan Rom vil blive straffet, når alt bliver lagt åbent. Og jeg vil have, at I skal lægge mærke til, at der står her grunden for, hvorfor hun bliver straffet. Der står, for hun siger i sit hjerte, det er den sidste del af verset, jeg sidder som dronning og er ikke enke og skal aldrig mærke til sorg. Det synes jeg er ret vigtigt, at hun kommer ikke til at se sorg eller mærke sorg. Hun skal være dronning, står der. Det er det, der kommer til at ske i fremtiden. Det fortæller os, at Rom med tiden vil rejse op til at blive dronning over hele verden. Og med andre ord, Rom kommer til at i hvert fald at herske over de moralske principper, som vil vejlede verden. Hun er allerede i gang med at sætte det hele på plads på så forskellige måder. Men prøv at høre, hvad Pave Frans han siger om miljøet. Han siger, når jeg ser på USA og mit eget hjemland i Sydamerika,
så er der så mange skove, som er blevet fældet, som er blevet land, jord, som ikke kan give liv. Det her er vores synd. At vi udnytter jorden og ikke tillader hende at give os det, som hun har i sig. Det er noget af en ret voldsom udtalelse. Han gør konteksten her følelsesbetonet. Han siger også, at handlingerne omkring klimaændringer er essentielt for ens tro, og han kalder på til alle religioner, at de skal forene sig med Rom til at kunne foretage ændringer i forhold til klimaændringer. Men det er ikke kun paven. Når man taler til, der blev talt til den forenede nationers klimakonference, der ønskede man, at eller biskopperne talte, sagde følgende: vi biskopper, vi kalder alle katolikker til, og alle mennesker, som har gode hensigter, til at lede vejen til Paris som et begyndelsespunkt i forhold til ny begyndelse, i forhold til harmoni med skabningen, at vi respekterer planetens grænser. Og i centrum af det her, så skal vi stoppe den fossile brændstofs tidsperiode. De ønsker, at man skal investere i vedvarende energi, som selvfølgelig er meget mere dyr. Hvad sker der, når billig fossil brændstof bliver elimineret? Jamen, så kommer økonomien til at ændre sig, og leveomkostningerne kommer til at stige. Det kommer til at skade de fattige utrolig meget, de mest sårbare. Men så vil kirken og regeringen jo lave mange flere sociale programmer for at hjælpe de meget mere sårbare, og det giver meget mere pres på økonomien. Og for øvrigt så sagde biskoppen også, vi biskopper ønsker at hjælpe de politiske processer og søge dialog for at få de fattige stemmer med ved forhandlingsbordet. Hvad betyder det, at man vil hjælpe med i de politiske processer? Hvad det betyder, det er, at de vil vejlede og lede de politiske processer. De siger ikke, at de vil sætte de fattige med ved forhandlingsbordene, men de vil selv tage med til forhandlingsbordene for at repræsentere de fattige. Det vil så give dem politisk virkekraft, når de kan komme til at tale på, jeg ved ikke, hvor mange fattige menneskers vegne, og det er jo det, de stiler efter. Hemmeligheden fra den nye verdensorden involverer den katolske kirke, som arbejder på mange forskellige måder og bruger nøgle globale punkter så for at promovere sig selv som den moralske stemme, at de er det sted, man går hen for at kunne få vejledning i morale og etiske emner. For ikke så lang tid siden, så blev det annonceret, at Pave Frans skrev en ny encyclical omkring miljøet, og det blev udgivet i juni 2015. Den fik verdensledere til at fokusere på klimaændringer. Og den her skrift, han lavede, blev skrevet til biskopperne, i den katolske kirke. Det er i hvert fald det, som den her skrift normalt skal, den her skrift normalt skal gå til. Og til alle andre katolikker over hele verden. Det er det højeste undervisningsdokument i den katolske kirke. Men det her, den her encyclical blev faktisk skrevet, ikke kun til katolikker, men til alle mennesker på hele jorden. Det her, det er til alle. Well, that sounds innocuous enough, but strengt nok, men det er meget mere end kun til katolikkerne på det her tidspunkt. Now, it's an encyclical is a theological. Et skrift, det her skrift, det er et filosofisk og teologisk skrift på katolske undervisningspunkter i for at undervise folk i forhold til, hvordan de skal arbejde med regeringer. Og sådan et skrift her på miljø og skabelse er en udtalelse, som også kommer til at engagere katolske og ikke-katolske ledere, fordi biskopperne vil tage rundt og tale med dem for efter de har lige fordøjet, hvad det er, paven har skrevet. Klimaet involverer skabelse, så en skrift omkring skabelse vil være mulighed for at kunne tage fat i klimaændringer også, så miljø og klima går hånd i hånd. Så de to, de går hånd i hånd i forhold til at promovere søndagsholdelse. Som vi kommer til at se, så er det ikke kun et undervisningsdokument
for kirken. Paven tager det her emne op, fordi Vatikanet er en global institution. Det når hele verden, både politisk og religiøst. Og Rom ser en mulighed for at få indflydelse på de forskellige nationer. Og tro ikke, at det her skrift kun er skrevet til nationale ledere. Det er skrevet til almindelige mennesker. Rom ser en mulighed for, gennem det her, at kunne engagere politiske ledere. Og de ser en mulighed for at lægge fundamentet for andre mål, specielt deres religiøse formål, gennem det her skrift. Men hvad er så de her formål? Der er flere af dem faktisk. Nummer et er, at der skal være en langtidssigtet udvikling. Paven tror ikke, at Jesus kommer snart. Han tror, at det er lang tid, til han kommer. Og han siger ikke, at vi ikke skal være bekymrede om miljøet. Vi skal tage os af miljøet, siger han. Men når paven er involveret i noget, så kan du være helt sikker på, at der er grunde til, at han arbejder bag ved scenen også. Der er et formål og en agenda, og ofte så er den agenda skjult meget, meget, meget godt. Et andet mål i den pavelige skrift er at beskytte de fattige. Det er et åbent formål, og klimaet er meget involveret i forhold til de fattige, fordi de er dem, der bliver mest påvirket af klimaændringer. Og de er dem, der bliver umiddelbart påvirket først. De rige bliver også beskyttet, men de har ressourcer til at kunne modvirke de her effekter, sådan i hvert fald en periode. Nummer tre. Den tredje grund til, at paven har skrevet det her skrift, er for at opmuntre verden til at stoppe med at handle med mennesker. Miljøet har behov for et større behov for migration af mennesker fra fattige lande til rige lande. Og vi ser den her migration, der sker meget kraftigt lige i øjeblikket. Vi ser det fra Middelhavslandene, at man begiver sig op til Europa, og man ser det fra Latinamerika til at berere sig op til Nordeuropa. Og der er også et formål mere i det her skrift omkring klima og klimaændringer og skabelse, og det er menneskelig balance og værdighed, som betyder selvfølgelig søndagshvile. Vi skal bruge det sprogbrug, som der bliver brugt her. Menneskelig balance og værdighed. Det handler om søndagshvile, og det er rigtig vigtigt for paven. Mens der er rigtig mange sociale emner, der er involveret i det her, så er der specielt et, som virkelig springer frem, og det er det, som paven har brugt rigtig meget tid på at diskutere i forhold til søndags helligholdelse. Og han talte faktisk også om sabbaten, fordi skabelsen involverer sabbaten, og det kan man ikke komme udenom. Men Rom bruger sabbatsargumentet til at holde søndag. Så han lægger vægt på sabbatshvilen, sådan så at ikke kun mennesker kan hvile, men mennesker eller dyrene kan hvile, og i dag siger han så, at vi mennesker, vi har også brug for hvile, og at søndag giver os den hvile. Og så har han begivet sig ind i en diskussion omkring nadveren også. Skabelse og religiøs tilbedelse hænger sammen, og han bruger det her, det bruger han som argument i det her skrift. Men sabbaten er det virkelig underliggende element. Satan prøver altid at gøre ting, som kan gøre et angreb mod den bibelske sabbat. Så det her kommer til at blive et emne, der kommer sammen også her i de sidste dage, som kulminerer i den sidste endelige krise. Der er en meget interessant udtalelse fra den store strid, side 589. Satan arbejder igennem elementerne for at samle sin høst af uforberedte sjæle. Han har studeret de hemmeligheder, som er i naturens laboratorium, og han bruger al sin magt til at kontrollere elementerne så meget, som Gud tillader.
Tror I, at Satan kan forårsage jordskælv og tsunamier? Selvfølgelig kan han det. Tror I, at Satan kan skabe tørke? Selvfølgelig kan det. Tror I, at Satan har lært at manipulere klimaet? Selvfølgelig har han det. Hvis Gud giver ham lov, så vil han lave alle mulige katastrofer. Tror du, at Satan kunne manipulere så meget med miljøet, at han kan presse på, for at der skal komme mere globalisering? Selvfølgelig. Det er en del af hans agenda. Tror I, at Satan kan også kan bruge klimaet til at sørge for, at der kommer tilbedelseslov, som støtter klimaet og skabelse? Det er i hvert fald det, som skriften siger. Og det pavelige udskrift lægger fundamentet for os til at kunne komme til den konklusion. Tror I, at folk vil lytte til det her pavelige skrift, alle, der taler om klimaændringer, er nødt til at kigge på det her. Lad os prøve at se på, hvad vi ved indtil nu. Vatikanen sørger for eller kampagnerer for at skulle sælge det her skrift med fuld magt. Vatikanen har sponsoreret den her encyclical, sådan så at paven kan få politiske ledere til at handle på klimaændringer. Og det var det, som Paris-konferencen handlede om i november 2015. Men det handlede om at hjælpe med, og jeg citerer fra The Guardian, fra den engelske avis, det er med at hjælpe med at bygge en global bevægelse på tværs af alle religioner, der skulle kunne arbejde for vedvarende energi og modvirke klimaændringer. Wow, på tværs af alle religioner, det lyder som den økumeniske bevægelse. Uden den økumeniske bevægelse, hvad kunne paven så have udrettet i forhold til klimaændringer? Det havde ikke været muligt. Det pavelige symposium i april, der var der videnskabsmænd, trosledere, businessfolk, NGO'er og Ban Ki-moon var også til stede. Ban sagde, vi er den første generation, der kan se en ende på fattigdom, men den sidste, der kan tage skridt mod at undgå den største indvirkning af klimaændringer. For det første så, at modvirke effekterne af klimaændringer er nøglepunkter i forhold til at modvirke eller til at bygge globalisering. Globalister føler meget stærkt omkring klimaændringer. De ønsker, at verdens videnskabsmænd skal tage det her omkring klimaændringer meget vigtigt. Og det er fordi Rom ønsker at sidde som dronning over for hele verden. Den ønsker at være den moralske guide, og de arbejder meget heftigt på at promovere beskyttelse af klimaet, både igennem de forskellige konferencer, der har været. Og han placerer sig som den moralske vejleder for verden, dronningen af verden, som åbenbaringen 18:7 fortæller os. Paven vil også talte til den amerikanske kongres. En tredjedel af kongressen er romersk katolske, men mange af dem er skeptiske over for klimaproblematikken. Så paven ønsker at engagere dem, sådan så at han kan ændre deres hjerne, og han var meget succesfuld med det her. Den amerikanske præsident har besøgt pave Frans, og nu var det på tide, at kongressen skulle møde paven. Og han havde intentioner, han greb muligheden for at kunne influere dem i forhold til klimaændringer, specielt i forhold til det, der skulle ske i Paris senere. Så da han talte til kongressen, så bad han om deres hjælp til at hjælpe de verdens fattigste. Han bad USA om at træde tilbage fra at
bruge, udnytte de naturressourcer, som de gjorde ved at producere fødevarer, som udnyttede de fattigste mennesker i verden i forhold til der, hvor de ressourcer kom fra. Han lagde vægt på de både, som var kendret i forhold til, at folk prøvede at flygte fra de fattige lande, og han brugte mange billeder på at, for at kunne have indvirkning på deres tanker. Han ønsker at være den moralske leder, og når han taler til de her politiske institutioner som Kongressen og FN, så prøver han at sætte det moralske kompas, så de altid vil følge i den retning. Og han bruger de fattige som fundamentet for det. Timothy Wirth, som er viceformand for en amerikansk institution, sagde, at vi har aldrig set paven gøre noget sådan her. Der er ikke noget som helst individ, som har så meget global indflydelse, som han har. Det, han gør, vil give genlyd i hver eneste en regering i hver eneste land, som har en ledende katolsk indflydelse. Og i år, i 2016, så vil det her skrift, han har lavet, den der encyclical, som han har lavet, det vil have indvirkning i mange lande. Og Pave Frans opmuntrede i Addis Ababa, der opmuntrede han ved en kongres her, at til at man skulle tage den her encyclical alvorligt. Og i 2015 ved FN's generalforsamling, der nødte han dem til at skulle blive enige om et nyt sæt regler og mål, som skulle køre helt til 2013. Og det lagde paven vægt på i sin tale til dem, som I sikkert kan huske, hvis I hørte talen. Og så selvfølgelig så var han meget stærkt involveret i december-konferencen i Paris omkring klimaet. Så det her encyclical, det skulle være et fundament, som skulle give et stærkt argument for den moralske forpligtelse for den her verden, at de kunne redde verden fra at gå under. Den katolske kirke sagde, at det at arbejde med lederskabet i andre religioner kan nu mobilisere den menigmands holdninger. Og regeringernes penge kan være med til at hjælpe de fattige. Og det kan forberede os til at lave ændringer i forhold til klimaet. Og det han så promoverer, det er, at man forflytter værdier fra de rige til de fattige, og i forhold til, at de rige lande skal hjælpe de fattige lande, sådan at man kan stabilisere nedbrydningen af de fattige mennesker gennem de klimaændringer, der er. Such a bold, I'll continue with his quote. Det jeg fortsætter med citatet. Humanitarian action by the world's religions. Hvis religionerne kunne gøre det her. Her har vi igen den økumeniske idé om, at man skal forene sig på et globalt niveau. Hvis verdens religioner kunne gøre sådan en humanitær handling, så ville det katalysere en offentlig debat omkring, hvordan vi kan integrere valg i samfundet til at have bæredygtige økonomiske måder at gå frem på i det 21. århundrede. Med en, befolkningsantal på jorden op mod de 10 milliarder. Her er et citat mere fra det her encyclical. Klimaændringerne, der kommer fra ikke bæredygtig forbrug, er 15% af verdens befolkning, er blevet en mere og mere dominerende moralsk emne for samfundet. Alle, som ønsker at tale om klimaændringer eller beskyttelse af miljøet, er nødt til at tage den her pavelige encyclical ind med i sin betragtning. Vi kan ikke komme rundt om det. Paven giver 15% af verdens befolkning skylden for, at der er problemer med klimaet. På den her måde så henvender han sig til dem for at få støtte til at kunne få klimaet på rette vej igen, planeten på rette vej.
Paven erkender, at vi har problemer, og han vil bruge mulighederne for at kunne få folk med til at støtte, at vi skal have klimaændringer. Men han mobiliserer også at få støtte fra Vatikanet, specielt blandt sekulære og videnskabsorienterede mennesker. De fleste af dem tror ikke på Gud, men de forener sig med Vatikanet i forhold til at kunne opnå beskyttelse til miljøet. Det er ufatteligt, hvordan Rom finder måder og veje til at kunne forene alle i projekter, i sociale projekter, så for hele verden. Det her punkt for folk til at være tavse i forhold til det her punkt, der videnskabsmændene ønsker egentlig ikke at blive påvirket, men i den her sag forener de sig med Rom i forhold til, at, og det betyder, at de ikke længere kan tale imod Rom. På en måde så er det her en økumenisk bevægelse for sekulære mennesker i forhold til klimaændringer og videnskabelige emner omkring klimaændringer. Jeg vil gerne give jer en udtalelse mere fra det her pavelige skrift. Klimaændringer er et globalt problem, hvor løsningen afhænger af, at vi træder ud af nationale sammenslutninger og kommer sammen til vores fælles gode. Med andre ord, opgiv jeres nationale tilstand og brug din indflydelse til at samles om at kunne gøre det, der bedst for alle, specielt de fattige. Og den pavelige modstand mod prævention kan få befolkningen til at gå ned. Og det er klart, hvis man skal tage rigdommen, penge fra de rige til at støtte de fattige, det kan give problemer også. Klimaændring påvirker alle områder af samfundet. Retten til at arbejde og få rimelig løn for det, det er en del af pavernes politik. Det er i klimaændringen. Når man giver klimaet eller planeten hvile, så kan det hurtigt blive til søndagshvile for de fleste mennesker. Når en milliard mennesker lytter til, hvad deres religiøse leder siger for at handle på miljøets vegne, så vil politiske ledere også tage det til efterretning. Når man får alle til at støtte klimaet, så vil man alle få til at støtte klimaet. Det kræver så også retten til at slappe af og til at få ny energi og være sammen med familierne og have tid til familierne. Hvornår har man det? Det har man om søndagen. Når paven vil anbefale en søndagshelligholdelse, så skal det være for familiernes skyld. Og sidste år i Philadelphia, så var det her familiemøde så vigtigt, som paven han var med til. For det skabte ligesom, eller det forbandt ligesom familierne, paven og så søndagshelligholdet, så det må vi endelig ikke gå glip af. Så agendaen, pavens klimaændringsagenda, den understøtter virkelig søndagshelligholdet. Og det er meget tydeligt i den her skrift, som paven har lavet. Og det finder vi helt klart som et underliggende princip i den her encyclical. Og han kræver sådan set, at der er solidaritet mellem alle lande i verden. Og den her solidaritet, som paven han også agiterer for, det er sådan noget, som den romersk-katolske kirke bruger i forhold til at ligesom sige, at solidaritet
solidaritet, det er det, der er med til et fælles gode. Og pavens plan for at have den her sociale sammenhæng mellem landene, det vil lægge en stærkt fundament for søndags hvile og tilbedelse. Og ved at gøre klimaændringer til en religiøs prioritet og forbinde den med den økumeniske bevægelse og arbejdernes rettigheder, så på den måde så opmuntrer paven så skabelsen til at ønske at få indført en søndagslov. Og mens fokus er på at beskytte miljøet, det er det, der er hovedpunktet lige nu, så ved pavemagten godt, at det her lægger fundamentet for det, vi forventer at komme senere. Og det profetiske punkt her, det er, at man godt kan se, at fremtidige paver, de ligesom vil citere de tidligere paver. Og den her paves skrift, den lagde virkelig et solidt fundament, et solidt teologisk fundament, eller teoretisk og filosofisk fundament for den her aftale, som blev indgået i Paris i december sidste år. Og jeg kan se, at herfra, så vil folk se på paven som den, der virkelig kan indgå aftaler. Paven, som ligesom kunne arrangere sådan et indestående møde, som ikke har set, man ikke har set magen til før, hvor man faktisk, det lykkedes for 195 nationer verden, over hele verden at indgå aftaler, som ligesom er bygget på pavens moralske autoritet til at bringe de her folk sammen. Det er simpelthen utroligt, hvad der sker i vores tid. Paven bliver den moralske autoritet, dronningen, der sidder på verden og hersker over verdens nationer. Og her kommer vi så frem til de sidste tider. Rom sidder som dronning, og vi må forstå, at vi lever i de allersidste tider. Uden det, så mister vi vores åndelige tilstand, kan man sige. Vi må forstå, at Gud har kaldet os til at leve i disse tider i harmoni med hans lov, sådan så at vi kan forsvare sabbaten, når paven underminerer den, sådan så at vi kan opretholde Guds 10 bud, når det bliver ødelagt af menneskelige regeringer og pavelig indflydelse. Det er altså det hele handler om. Det er, separationen er klar, det sker. Og spørgsmålet er, hvilken side kommer du til at være på? Må Gud hjælpe dig med at tage den rigtige beslutning, at du kommer til at være på den rigtige side med Jesus Kristus, når han tillader, at den sidste krise får lov til at udvikle sig, lige inden han kommer igen i himlens skyer. Må Gud velsigne dig og passe på dig. Lad os knæle i bøn. Vor himmelske Far, vi takker dig for Kristus, som har givet os så meget information i skrifterne omkring, hvad vi kan forvente i de sidste tider, og hvordan det bliver udlevet lige foran vores øjne i den her tid, vi lever i. Kære Far, jeg beder om, at du vil velsigne os rigt og vise os, at vi lever så tæt på Jesu komme, at vi vil søge Kristus af hele vores hjerte og leve for Jesus, leve i harmoni med hans lov og styrke hinanden i troen. Det beder jeg om i Jesu navn. Amen.